I begrebet reaktionshastighed er, hvor stor en ændring af stofmængdekoncentrationen af en reaktant eller et produkt per tidsenhed, der finder sted under en kemisk reaktion. Det vil altså sige, hvor hurtigt en reaktion forløber. Vi kan starte med at se på en tilfældig reaktion af typen A plus 2B bliver til C plus D, hvor A og B er reaktanter og C og D er produkter. Efterhånden som reaktionen skrider frem, vil koncentrationerne af A og B formindskes, mens koncentrationerne af produkterne C og D forøges. Hvis man baserer definitionen af reaktionshastigheden på reaktanten A for eksempel, så kan man få en foreløbig definition af hastigheden V, som ser således ud. V er lig minus delta A over delta T. Det negative fortegn skyldes, at den her stofmængdekoncentration af A per medgået tid, den formindskes, og den har derfor sådan en negativ tilvækst. Det forudsættes, at delta T er lille, da man ikke kan regne med, at reaktionshastigheden er konstant. Og derudover vil en stor delta T også kunne angive en middelhastighed. For at man ligesom kan vurdere reaktionshastigheden i det øjeblik, hvor man ser på reaktionen, så lader man delta T gå mod 0. Det vil sige, at man lader brøken gå mod differentialkvotienten af den aktuelle stofmængdekoncentration af A med hensyn til T. Således at det ikke kun er den gennemsnitlige reaktionshastighed, som angivet, og dermed får man altså V er lig delta af den aktuelle V er lig minus delta af den aktuelle stofmængdekoncentration af A over dt. Det vil sige, hvis man måler koncentrationen af A på forskellige tidspunkter i løbet af reaktionen, og derefter laver en graf over den aktuelle stofmængdekoncentration af A som funktion af tid, så kan man finde reaktionshastigheden. Da den her ovenstående ligning den svarer til den differentierede funktion af det førnævnte udtryk, er reaktionshastigheden lige den numeriske værdi af hældningen af tangenten til et vilkårligt tidspunkt. Og som sagt, så er reaktionshastigheden defineret ud fra A, men den kunne i teorien lige så godt have været defineret ud fra en af de andre reaktionsdeltagere. Jeg vil nu snakke lidt om reaktionsordner og hastighedsudtryk. Reaktioner kan inddeles i ordner, og en reaktionsorden defineres ud fra hvilken sammenhæng der er mellem de aktuelle stofmængdekoncentrationer og reaktionshastigheden. For eksempel V er lig K gange den aktuelle stofmængdekoncentration af A i m'te gange den aktuelle stofmængdekoncentration af B i n'te. Den her reaktion den siges at være af ordenen M med hensyn til A og af ordenen N med hensyn til B, hvor den totale reaktionsorden altså er M plus N, og K er hastighedskonstanten, som afhænger af temperaturen. Det betyder så også, at hvis M for eksempel er 2 og N er 0, så ser ligningen altså sådan her ud. V er lig K gange den aktuelle stofmængdekoncentration af A i N'en. Begrebet reaktionsorden vedrører altså eksponenterne i det eksperimentelt fundne hastighedsudtryk. For det meste vil tallene for M og N altså være små hele tal, f.eks. 0, 1 og 2. Det vil sige, at der vil altså blive kigget på 3 reaktionstyper. 0., 1. og 2. ordens reaktioner. Jeg vil starte med at kigge på 0. ordens reaktioner. Ved en 0. ordens reaktion er reaktionshastigheden lig hastighedskonstanten K, da M er lig 0. Et eksempel på det kunne være reaktionen, som ser sådan her ud. AA bliver til CC plus DD. Den her reaktion har altså hastighedsudtrykket. V er lig K gange den aktuelle stofmængdekoncentration af A i 0. Det vil altså sige, at V er lig K. Det her udtryk kan så opskrives til minus delta af den aktuelle stofmængdekoncentration af A over delta T er lig K. Den fuldstændige løsning til den her differentialligning er altså, at den aktuelle stofmængdekoncentration af A er lig den aktuelle stofmængdekoncentration af A i 0 minus K gange T. Og den her løsning fortæller altså, at koncentrationen af A aftager lineært med tiden. Hastighedskonstanten K kan altså aflæses på en t,a-graf som den numeriske værdi af linjens hældningskoefficient, og linjen skærer y-aksen ved værdien af 0. Ovenstående billede til venstre viser, at reaktionshastigheden er konstant. Altså er reaktionshastigheden lig hastighedskonstanten for en 0. ordens reaktion. Billedet til højre, eller grafen til højre, viser, at den aktuelle stofmængdekoncentration af A som funktion af tiden er en ret linje for en 0. ordens reaktion. Hvis vi så kigger på første ordens reaktioner.
Ved en førsteordensreaktion er reaktionshastigheden lig produktet hastighedskonstanten k og stoffets aktuelle stofmængdekoncentration. Hastighedsudtrykket er dermed givet ved V er lig k gange den aktuelle stofmængdekoncentration af A. Det vil sige minus delta af den aktuelle stofmængdekoncentration over A over dt, som er lig med k gange den aktuelle stofmængdekoncentration af A. Den fuldstændige løsning til denne differentialligning er ln til den aktuelle stofmængdekoncentration af A over den aktuelle stofmængdekoncentration af 0, som er lig med minus k gange t. Eller den aktuelle stofmængdekoncentration af A er lig den aktuelle stofmængdekoncentration af 0 gange E i minus k gange t. Den her løsning, den siger altså, at den aktuelle stofmængdekoncentration aftager eksponentielt i en førsteordensreaktion, hvilket vi også kan se på de to grafer. Grafen til venstre viser, at reaktionshastigheden er proportional med den aktuelle stofmængdekoncentration af A ved en førsteordensreaktion. Og grafen til højre viser, at ln til den aktuelle stofmængdekoncentration af A er en lineær funktion af tiden, hvor hældningen af A er lig minus k. Det vil altså sige A er lig minus hastighedskonstanten. Hvis vi så har med anden ordens reaktioner at gøre, så kan hastighedsudtrykket optræde på to forskellige måder. Den første måde er, hvis m er lig 2 og n er lig 0, og den anden måde er, hvis m er lig 1 og n er lig 1. Den totale reaktionsorden vil være m plus n, som så er 2. Der forekommer derfor følgende hastighedsudtryk. V er lig k gange den aktuelle stofmængdekoncentration af A i n, eller V er lig k gange den aktuelle stofmængdekoncentration af A gange den aktuelle stofmængdekoncentration af B. Og det første udtryk er altså det, jeg vil kigge på. Og det kan altså også omskrives til minus d delta den aktuelle stofmængdekoncentration af A over dt, og det er så lige med k gange den aktuelle stofmængdekoncentration af A i n. Og den fuldstændige løsning til den her er så 1 over den aktuelle stofmængdekoncentration af A, som er lige med 1 over den aktuelle stofmængdekoncentration af N0 plus k gange t. Og ud fra det her vil en anden ordens reaktion med dette hastighedsudtryk så altså bliver en ret ligning i en t,1 over den aktuelle stofmængdekoncentration af A-graf, hvor k så er hældningen. Og det her, det viser den her graf altså også. Hvis vi så i stedet for kigger på elementarreaktioner. Hvis man kigger på en mikroskopisk model af en elementarreaktion, som ses her, n plus m minus l bliver til n minus m plus l. Når man ser på en reaktion mikroskopisk, så ser man altså på de enkelte partikler, som reagerer. Og energimæssigt så ser man på partiklernes kinetiske energi og deres potentielle energi. Kun en meget lille del af antallet af de sammenstød, der fører til en reaktion. Fordi at de her to partikler, der ligesom rammer hinanden, de skal ramme helt rigtigt, og de skal have en tilstrækkelig kinetisk energi til at danne det aktiverede kompleks. Og aktiveringsenergien EA angiver forskellen mellem den potentielle energi af det aktiverede kompleks og den potentielle energi af de to partikler inden sammenstødet. Det vil sige, at den er et mål for højden af den her energibarriere, som reaktanterne skal passere for at blive omdannet til produkter. Jeg betragter nu hastighedsudtrykket for en vilkårlig kemisk reaktion, som kunne se sådan her ud. AA plus BB plus CC, og det har så hastighedsudtrykket V er lig K gange den aktuelle stofmængdekoncentration af A i L'te, gange den aktuelle stofmængdekoncentration af B i M'te, gange den aktuelle stofmængdekoncentration af C i N'te. Og hastighedskonstanten K, den afhænger altså igen af temperaturen, som kan beskrives ved Arrhenius-ligningen, som vi ser her, som hedder K er lig K0 gange E i minus EA over R gange T, hvor at K0 og EA ligesom er konstanter for den her pågældende reaktion, og
R er gaskonstanten, som har enheden joule per mol gange Kelvin, og T er så den absolute temperatur, som har enheden Kelvin. Og den her ligning, Arrhenius-ligningen, den kan omskrives til ln til k. Det er lig med minus EA over R gange 1 over T plus ln til k0. Og den her ligning, den kan altså bruges til at bestemme forholdet mellem to hastighedskonstanter ved to forskellige temperaturer. Hvorefter man så kan lave sådan det man kalder et Arrhenius-plot, det vil sige, ligesom det ses her, så afbilder man ln af k mod 1 over t, som viser om den pågældende reaktion ligesom følger den her ligning. Og hvis reaktionen følger ligningen, så vil afbildningen give en ret linje, ligesom der ses her. Og ud fra grafen, så kan man altså finde aktiveringsenergien ved at bestemme linjens hældningskoefficient, som er lig med minus EA over R. Og den her ligning, den benyttede vi altså i vores forsøg Soto førsteordens reaktion, hvor vi skulle bestemme, om reaktionen mellem peroxidsulfat og jodid var en Soto førsteordens reaktion, og derudover skulle vi så bestemme hastighedskonstanten, komærke og halveringstiden. Og i forsøget blev der i alt udført 7 delforsøg, hvor min gruppe og jegs forsøg så foregik i et isbad. Og for hvert forsøg så skrev vi så værdierne ned for den aktuelle stofmængdekoncentration af S2O8 2 minus start, og den aktuelle stofmængdekoncentration af S2O3 2 minus start, og den aktuelle stofkoncentration af S2O8 2 minus T, og ln til den aktuelle stofkoncentration af S2O8 2 minus T. Og det er egentlig ikke sådan, fordi det er noget vildt spændende. Altså det var bare nogle værdier, vi beregnede, og så ud fra de værdier, vi så beregnede for den sidste ln til den aktuelle stofmængdekoncentration af S2O8 2 minus, der kunne vi ligesom lave den her graf, og så kunne vi kunne lave en graf, ligesom, hvor at den ligesom afbildede ln til den her aktuelle stofmængdekoncentration som funktion af ti. Og så kunne vi altså afgøre ud fra det, om reaktionen var en Soto førsteordens reaktion. Og som det ses på den her graf, så er der som forventet en lineær sammenhæng mellem den aktuelle stofmængdekoncentration eller logaritmen til den aktuelle stofmængdekoncentration og t. Og derudover så er alle RIN-værdierne meget tæt på 1, hvilket er rigtig godt. Og ud fra det så kan vi altså konkludere, at reaktionen må være en Soto førsteordens reaktion. Og ved hjælp af udtrykkene for de forskellige grafer på det her billede, så kan vi altså aflæse værdierne fra hastighedskonstanten. Og hvis vi for eksempel har en hastighedskonstant på 0,00041, så får man altså halveringstiden ved at bruge den her formel. T halve er lig ln til 2 over komærke, og da vi så havde en komærke på 0,00041, så får man altså T halve er lig ln til 2 over 0,00041, som er lig 169,06. Og det er så en fejl, at der kun står 0,0041, altså som nævner til sidst. Og så havde jeg et bilag, og på bilaget der ses der 2 reaktionsforløb. Et der er enzymkatalyseret, og et som ikke er katalyseret. Og enzymer, de øger reaktionshastigheden ved ligesom at sænke substratets aktiveringsenergi EA, som jeg også har snakket om før. Og det ses altså på figuren, eller på grafen, at selvom aktiveringsenergien er mindre i en enzymkatalyseret reaktion, så er ændringen i fri energi, som hedder delta G, den er altså den samme. Og det vil sige, at ud fra det, så kan vi ligesom konkludere, at den her frie energi, delta G, den afhænger kun